Tak. Der skal lyde et kæmpe tak. Vi har doneret 6.660 kroner til julemærkehjemmene ved fælles hjælp. Vi solgte læbepomade i de sidste 14 dage af november måned, og hver gang vi solgte en pakke læbepomade, tog vi 20 kroner fra til julemærkehjemmene. Det er blevet til 6.660 kroner. Jeg er så vildt stolt. Vi var en del forhandlere, der gik sammen om at støtte, men en lille hjælp her og der gør den store forskel. Personligt så fik jeg nogle historier om folk, der har arbejdet på julemærkehjemmene, hvordan julemærkehjemmene har ændret sig fra at være steder, man kom hen som børn, der var underernæret, til at være steder, hvor børn kommer hen og får selvtillid og en masse opbakning. Jeg har mødt børn, som der absolut var nødt til at støtte, fordi de var på vej på julemærkehjemmene og glædede sig som små børn til jul. Jeg mødte børn, som der havde gået på julemærkehjemmene og vidste, at det her gør en forskel. Jeg mødte voksne, som kom og sagde, ej hvor er det dejligt, at I støtter en organisation, som ikke er støttet af det offentlige, som vi alle sammen burde hjælpe. Så jeg vil bare sige tusind tak til jer alle sammen. Det var dejligt, at I ville være med til at hjælpe os med at støtte. Tak.